Det her er Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 11. december i dag. Det første Maja gjorde, da hun vågnede, var at ruske hårdt i rejtjen. Dagen før havde han nægtet at sige mere, sagt at han var for træt. Nu havde han sovet, så skulle han også fortælle om, hvad han havde ment med, at han kendte hende. Det tog sin tid at vække ham. Han sov som en sten. Til sidst gav hun et ordentligt spark i siden, og det fik ham op. De grønne hår strittede i alle retninger, og de lysegrønne øjne så på hende. Han jamrede sig langt og længe, imens han sendte nervøse blikke til Maja. Så, sagde hun utålmodigt, hvordan kan det være, at alle jeg møder kender mig? Er jeg berømt? Tonefaldet blev noget skarpt, og Reitling krympede sig. Hans fingre pilede rundt om hinanden, flettede sig ind i hinanden og gned sig. Maja huskede på, at hun havde gemt krystallen imellem grænet i sin seng, den som Lopez havde gravet op til hende. Hun var ikke tryg ved, at Rajin vidste, hun havde den. Startede han. Det er ikke fordi, du er berømt. Nok nærmere fordi, de alle her hos dronningen bare ikke. De sidste ord sluttede viskende, som om han mest talte for sig selv. Hvorfor er du der så ikke? Og hvem er de? Spurgte Maja nysgerrig. Rajin tøvede. Det er fordi, at du var væk. Jeg har været ude og led efter dig hver dag. De er de andre skovunder. Maja så på ham med rynkede øjenbryn. Der var noget, han skjulte. Hvorfor er alle hos dronningen? Maja huskede, hvordan Allian havde talt om en dronning. Rajin bed sig i læben. Snestormene gør det farligt for os, især her om vinteren, hvor vi er svagere. Snestormene vil fortsætte, fordi der ikke er nogen vinterhjælper. Desuden kan vi ikke gå i hi, før vinterhjælperen har hentet vores støv, sagde han, i et tonfald, som om han talte til et lille dumt barn. Maja fnys irriteret. Hvad for noget støv, spurgte hun, og tænkte for sig selv, om hun ikke snart stoppede med at stille spørgsmål og kunne forstå noget af det, han snakkede om. Rajin så lidt træt på hende, som om han var enig med hendes tanker. Han tog en dyb indånding. Støv er det, vi kalder materialet, vi putter i øjnene og sørger for, at vi falder i hi. Det er også det, der sørger for, at de dyr, der går i hi, går i hi. Men det er vinterhjælperen, som der giver os det, og siden hun er væk, han lå stemmen dø ud og så trist ned i gulvet. Maja havde 1000 spørgsmål, men hun holdt sig tilbage. Det virkede ikke som om, at Rajin havde lyst til at snakke mere. Hun kravlede over og fandt den mad, som pindsvinet havde taget med. Hun håbede, at den snart ville komme igen. Det havde snart ikke mere mad. Hun tog noget af det, gav halvdelen til Rajin og resten til sig selv. Han stirrede på det og skovlede det hele i munden. Maja lænede sig op ad grottevæggen og lukkede øjnene. Stilheden fyldte grotten, så man klart kunne høre stalaktitternes dryppen. Lopez flyttede lidt på sig, men så videre. Hun gik deres samtale igennem i tankerne og slog øjnene op, da et spørgsmål blev for påtrængende. Rajin? Spurgte hun, og han så på hende. Hvor kender du mig så fra? Spørgsmålet overraskede Rajin, så han spærrede øjnene op. Han skyndte sig at se væk ned mod gulvet. Vi har været venner, så længe jeg kan huske. Jeg kom altid over til dit træ og holdt dig med selskabet af din mor. Der havde han allerede sagt meget, som Maja ikke forstod. Men da han sagde det sidste, kom der en besynderlig hyletone for hendes ører, og hendes hænder fløj op over dem. Stop, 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 gentog hun mumlende, bed sig i læben og klemte øjnene i. Hyletonen forsvandt, og hun åbnede forsigtigt øjnene. Rajin stirrede skræmt på hende, ud mellem fingrene med store øjne. Åh, nej, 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 stammede han og rakte ud efter hende. Maja sad som stivnet. Rajin lagde blidt en hånd på hendes pande. Forbandelsen, hviskede han, og Maja fik ikke fat i det første, han sagde. Skyldes det hovedpinen? Rajin kærtegnede forsigtigt hendes pande. Han så hende medfølgende øjne. En effektiv hukommelsesforbindelse. Muligvis et bagslag af noget andet, mumlede han. Maja så forundret på. Hvordan kan du vide det? Spurgte hun. Rajin satte hænderne op foran sig i en afværgende bevægelse. Jeg har studeret det for sjov, sagde han lavt. Forbandelsen virker ved at dække alt det, der har noget som helst at gøre med det, forbandelsen virker imod. For eksempel en hyletone, en vind, eller man hører det bare ikke. Maja nikkede for sig selv. Resten af dagen snakkede de ikke så meget sammen. Rajin klappede i som en østers og overlod Maja sammen med Lopez. Han var i det bedste legehumør, den hund, så de lavede lege og udforskede grotten hele dagen. Da hun gik ned igennem grotten hen om eftermiddagen med Rajin på sin ene side og Lopez på den anden, var hun i gang med at studere klippevæggen, da Rajin pludselig sagde, tænker du aldrig over det?
Maja drejede hovedet mod ham med et sæt. Tænk over hvad? Din identitet? Din hukommelse? Hvem er du? Hvad hedder du? Har du overhovedet et rigtigt navn? Spurgte han. Maja havde fortalt ham, at Maja bare var et navn, Alion havde fundet på. Maja trak på skuldrene. Er det så vigtigt? Spurgte hun stille og lod emnet falde. Men da hun lå og skulle sove om aftenen og lyttede til snestormen udenfor, vivlede spørgsmålet i hendes hoved, og hun kunne ikke undgå en tåre trille ned ad kinden. Det var så 11. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.